Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Bilibi. Her er fat i en super fed bikerstøvle, lige lavet nummeret længere end den klassiske model. Vi har også fire spænder på siden her, i stedet for to. Skinnen er lavet i det her flotte, olierede skind, som man kalder West inden for Bilibi. Det har det look, at jo mere den bliver brugt, jo mere grå kommer den til at se ud. Man kalder den sort, men den kommer altså til at se grå ud. Har man lyst til at gøre den mere sort igen, så bruger man bare læderbalsam, og så bliver den mørk igen. På indersiden er der lynlås. Så kigger indvendigt, kan vi se, at den er skinfodret hele vejen ned. Så dejligt at have på både indendør og udendørs. Aftagelig skinsåler indvendigt. Og nedunder er der gummisåler både under forfoden og under hælen. Så man står godt fast, den er god, der er en god profil i her. Støvlen her rummer rigtig godt herude i bredden af foden, så den er altså ret stor i størrelsen, så man skal lige vælge nummeret mindre end det, man plejer. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.